Rikke Søby Hansen og Julie Finde Ibsen, stort tillykke med sejren. Det er jo jeres første DM-finale. Hvordan er det at stå i sådan en? Jamen, det er virkelig stort. Altså, vi har tabt rimelig mange gange i semi i det her show her, så vi er bare vildt glade for at være i den her finale. Så vi glæder os sindssygt meget til i morgen. I har spillet ret godt i en periode, og gør det også i den her kamp, vinder sikkert. Hvad fungerer så godt i at spille lige for tiden? Jamen, altså, jeg synes egentlig, at vi har trænet godt sammen, og det hjælper rigtig meget på vores spil. Men vi havde lidt problemer med vores serv og servsituation generelt i dag, så det håber jeg, vi kan forbedre lidt til i morgen. Men jeg synes, vi spillede godt i dag, og vi har godt tempo på. Og I møder så Sara Thyssen og Maiken Frogaard i morgen. Hvilken slags kamp bliver det? Jamen, det bliver en lang kamp. Vi kender dem jo rimelig godt. Vi træner med dem til daglig hver dag, så vi satser på, at der kommer rigtig mange lange dueller, og så håber vi bare, at vi er dem, der løber længst til sidst. Tak skal I have. Stort tillykke. Ja, tusind tak.